frisk måling for politiet om hastigheden. Jeg fik lige at vide af stuntmanden, at han havde indstillet sigtekornet lidt forkert. Så han lover, at den her gang, der skal han nok. Ja. Så er der ikke nok benzin på, at han kan hele vejen rundt. Og det er ikke hører, der skræmter, det er den kraftplade, der er monteret lige i det øjeblik, at han bremser. Så dunker den lige ned og rammer lidt på vejbanen. Den er selvfølgelig sat på for at beskytte vognen. Underdelen af underdelen. Og så er det klart. Shit. Og bilen kører stadig. Den forreste. Skal vi give ham en hånd?